Godt, der har været fokus på overslag her. Øhm, og det er det er Jakobs video, vi bruger som udgangspunkt. Men som det også er tydeligt på alle videoerne her, der er det tydeligt at se, at der er ingen af os, der har nogen som helst kendskab til overslag. Og det hovedsagelige problem har for os alle sammen været i forhold til selvtilliden med at få nok kraft igennem fra hofterne af. Øhm, og derudover så har vi brugt, her ses min video, og til at starte med, så er der intet, Rotation. der er ikke noget tilløb, og vi starter med assistance fra to personer, som står her. Og hvis vi lige går tilbage igen, så der er intet, hvad hedder sådan noget, jeg løber ikke ind i platformen til at starte med, og som man også kan se, så bruger jeg ikke hofterne til at svinge overkroppen med. Og der ser vi så her et tilløb, og det er cirka på 3 skridt. Og der ses her, hvis vi spoler tilbage igen, og går tilbage der, i overspringet cirka der, at der ser vi her omkring, at jeg forsøger at tvinge hofterne op, så jeg får nok rotation til at kunne dreje rundt og falde på benene. Derudover, så til at starte med, så er det en meget stille og rolig bevægelse, og det er også derfor, det er meget tydeligt at se, at der slet ikke kommer nok kraft på til at komme rundt og lave hele bevægelsen. Det, der godt kunne forbedres på den endelige video her, det er at danne et syvtal med overkroppen. Som det tydeligt at se, så er der ikke så meget. Så skulle benene gerne være strakt her, deromkring, sådan så man kunne lave en tydeligere, så der kunne komme mere eksplosivitet fra igennem hofterne med benene. Og det kunne så være en forbedring til fremover. Og så går vi videre til de næste video. Og feedbacken har på alle de her overslag her været, at vi har kigget på videoen, og vi har hjulpet hinanden. Og der har Jannik især været har vi brugt mestringslæring med Jannik, da han især har været rigtig god til den her type bevægelser. Og så evaluering igennem videoer og igennem feedback fra de andre medstuderende, det er den måde, det har hovedsageligt fungeret på med at lave forbedringer her. Så når vi så videre til volleydelen, som er vores boldspilsdel, der har jeg personligt, og vi generelt har fokus på bakkerslade, men også smash. Og til at starte med, så har vi bakkerslag er delt op i forskellige, i 4 faser. Det første, det er håndfatningen. Så er der det bevægelserne umiddelbart før bakkerslaget, og så er der når bolden rammes, og efter bakkerslaget. Og der er det vigtigt, at man ikke i bakkerslaget kommer til kun at bruge armene. Man skal fx både have en afslappet, let bøjet stilling i benene, og så en god balance. Og så skal, så skal bakkeslaget i virkeligheden komme fra kroppens bevægelse opad, og ikke fra armenes, fordi så bliver den svær at kontrollere. Som man kan se her i starten af min første bakkerslag her, så er det kun armen, der får æren af at være med her. Jeg går godt nok ned i benene, men jeg hopper altså op, før jeg fører bolden videre. Og når man så ser min bakkerslag efter træning, så kan man se, at jeg har stor fokus på at få benene med og prøve at få bevægelsen i hele kroppen til at fungere sammen med armene. Jeg er desværre ikke kommet helt af med også at lave bevægelsen med armen, men det kan også være svært, hvis der skal kraft nok på. Så det er egentlig det, vi havde fokus på der. Så havde vi også arbejdet med smashen, og der var det store problem jo egentlig, der ligger to punkter, som vi skulle holde fokus på, og der var både tilløbet, der er faktisk 3, ja, tilløbet, opspringet og slaget. Det er vigtigt, at man får timet sit tilløb, så man kommer op i en rigtig position, så man ikke kommer til at skal springe tilbage eller springe fremad for meget, så man egentlig bare kan fokusere på at komme opad og få nok højde på, for ellers får du svært ved at få den over nettet. Dernæst så er det vigtigt, at når du så kommer op og skal til at skyde til bolden, at du kommer op over bolden, at du simpelthen får
som vi kan se på Jakob her, altså at du ikke kommer til at skyde lige ud, men at du kommer til, ligesom man gør her, at skyde nedad, fordi ellers så rammer du sådan set bare bagvæggen, når du får nok kraft på. Så det virkelig handler om, det er, at der kommer nok kraft på for springet, til at kunne lave et skud nedad og lave en smash. Ja. Som vi ser her. Godt. Så er det dansen. Skru op lyden. Vi har Som man kan se her på videoen, så benytter vi os til det samspil, der er, når vi er en større gruppe. Vi laver på et tidspunkt en kontrast, sådan så vi faktisk vi har den bagerste gruppe, der går frem, og så har vi den forreste gruppe, der går tilbage. Udover det så, og det skaber så også en vis asymmetri på en eller anden måde. Ja. Udover det så er der faktisk gennemgående bare en symmetri, og vi forsøger at holde takten og lave de samme bevægelser hele vejen igennem. Der bliver så både forsøgt på, som vi ser i, som vi ser med DJ'en, så prøver vi både på at komme igennem alle planerne, hvor vi prøver at arbejde nede i det lave plan, når vi laver den her øvelse. Men vi går samtidig også, når vi kommer videre her, så arbejder vi i normal plan. Og når vi så kommer frem til den her del, så kan du se, så kommer vi helt op og prøver at få fat i det høje plan, når vi får armene med. Så på den måde prøver vi også at komme igennem alle planene, og vi arbejder også både i linjer, men vi arbejder også i firkanter og en lille smule i zigzag. Og i og med at musikken, der er en vis energi i musikken, så bruger vi også en stor kraft i mange af bevægelserne, og det kan blandt andet ses på den, der kommer her for eksempel. Der skulle helst gerne være en vis kraft, når armene ryger op i luften. Så det vil brugt en stor kraft, som skulle være i de her bevægelser her. Og så har vi en lidt mindre kraft på de stille og rolige bevægelser, der vi har lige her imellem. Og der har vi for eksempel også ved de her bevægelser, så skulle det meget gerne være kendetegnet, som at vores ben ryger ud kraftigt. Også for at få noget kraft i bevægelserne. Godt. Udmærket. Gå videre til PowerPointen, som er vores undervisningsforløb. Yep. Så åbner vi op her. Yes, det vi har i den er, at vi har en enkelt undervisningsgang på 2 gange 45 minutter, som skal foregå i noget boldbasis. Så det er delt op i en opvarmningsdel, en teoridel og en praksisdel. Ud fra Hillerød-modellen vil vi prøve at skifte rundt i 1, 2A, 2B og 3, hvor vi har lukket form, lukket indhold, som det ses på modellen. Godt. Målene er, at udover eleverne udvikler deres grundlæggende taktil-kinestetiske evner, det vil sige deres kropslige fornemmelse, deres evne til at ramme en bold og lignende. Så skal de lære at bruge både temposkift og finter, og at ændre reglerne, og dermed vise noget selvtillid, vise at de er i stand til at sige, hvad hvis vi laver den her regel? Så det der især er fokus på her i mål, det er, som man kan se, det er ikke et specielt type boldspil, men det er faktisk deres generelle boldkundskaber, der er i fokus.
og deres selvtillid heraf. Ja. Yes. Opvarmningen bliver 2 spil, alle mine kyllinger allerførst, så de lærer spillet at kende. Dernæst en runde, hvor de inden de kan løbe i sikkerhed, skal drible en bold over midterlinjen, og en runde, hvor de skal spille den til en anden, for at komme i sikkerhed. Så her har vi altså en fuldkommen lukket øvelse i forhold til helåret-modellen. Hvor både regler og bane er sat på forhånd, så der ikke er nogen løse ender. Yes. Teorien holder vi på en meget let basis, det vil sige, går ikke ind i de store analyser af de enkelte bevægelser eller noget, men det bygger meget på en intuitiv forståelse af temposkift, hvordan man kan forvirre eller finde ved at ændre sit løb, ved at ændre sin retning, ved at måske spille bolden på en tricky måde og lignende. Grundlæggende så handler det om, at de skal have en intuitiv kropslig forståelse af det via imitation, det vil sige en mesterlærer, så de kan lære at bruge det intuitivt. Ja, her ligger vi altså mere op af mesterlæreren i stedet for den skolastiske tilgang. Da vi føler, det er en nemmere måde, at den er mere passende til at lære dem. Og vi hopper videre til praksis, hvor vi laver partibold. Og det er her, hvor vi især selvtilliden kommer ind over. Det er simpelthen, vi har simpelthen vores højt elskede spilhjul, som vi kender i detaljer, og giver eleverne lov til at ændre på spillet fuldkommen frit. Grundlæggende er lærerens rolle her allerhøjest at stoppe spillet i få sekunder og sige, hvad slags ændringer kan vi lave, hvordan kan vi gøre spillet mere spændende. Okay, lige nu står I bare og kaster bolden til hinanden. Hvad skal vi gøre for at gøre det mere spændende? Lige præcis. Godt. Evaluering foregår både formativt i plenum, hvor vi samles og siger, hvordan er det gået her, hvad har jeg fået oplevelser med det, og der vil man forhåbentlig kunne se, at eleverne er klar til at byde ind, specielt de mindre boldstærke elever, som ofte vil have en smule selvtillidsproblemer i boldspil. Samtidig har vi løbende samtaler med enkelte elever, hvor vi både kan give dem idéer til at ændre deres spil og modtage deres feedback. Her indtager vi lidt den coachende tilgang, hvor vi simpelthen bare laver små pinpointers og giver nogle gode råd til, hvordan man nu måske kunne agere på banen, for at man selv synes, det er sjovere at klare den bedre. Afslutningsvis så har vi vores litteraturliste her. Og vi har brugt Bjarne Andreasens forholdet mellem vaner og refleksion og læring, udførelse og forbedring af færdigheder i idræt. Den har vi sådan brugt både i forhold til vores egne forbedringer, med vores egen refleksion, men også i forhold til vores undervisningsforløb. Så har vi brugt skolevolley.dk. De har lavet et fint pdf med hvordan et bakkerslag og hvilke udfordringer der kan være med at udføre et perfekt et, og hvilke fokusområder man skal have, når man skal lære at lave et godt bakkerslag. Så har vi den lange smør her, Andreas Halling, Carsten Høj, Erik Juhl, Line B, bla bla bla. Boldspil, undervisning i skolen, didaktik og læring i teori og praksis. Den har vi brugt, da vi skulle lave vores undervisningsforløb, med hvordan vi mest optimalt kunne lave et forløb, for ligesom at lære eleverne boldkundskaber. Og så har vi via Systime, som omhandler redskabsgymnastik, og det er der, vi har fået teorien til et lavt overslag. Og så har vi så Labands bevægelseskvaliteter, som vi har haft blik på hele vejen igennem vores danserutine. Yes. Afslutningsvis har vi boldbasis, og det har simpelthen igen været for undervisningsforløbet, vi har brugt den. Ja, specifikt med Hillerød-modellen. Ja. Tak for denne gang. Ses, Birgitte. Hej hej.